Vi står her på den tyske Autobahn. Hvad er klokken? Klokken er lidt over 3 her, og det er fredag aften. Vi har lige spillet nede i Schweiz, kørt derfra for 4 timers tid siden. Nu er det så sket det, at dækket er eksploderet på den her smagerkasse her, som vi ligger og rager rundt i. Så nu skal vi lige i gang i en lille dundkraft og sådan lidt her. Det er bare for fedt. Der er ikke nogen advarsel, så kan den her bil her. Ja, vi skal også nå ned i morgen og sådan noget. Lidt dumt. Ja, nu er der nogen, der skal nå nogle jobs og spillejobs i morgen. Jo. Nogle af os. Altså det vil sige alle sammen. Så det er alt, så er det rigtig godt. Ellers så kører det godt, ja faktisk, vil jeg sige. Nu er vi så nået til værksted her. Et eller andet sted i en eller anden tysk forstad her. Et eller andet sted. Her har vi vores bil. Ham her, han har styr på det. Det føles rigtig godt. Ja. Nu har Brylle sat sig ind bag ved rattet der, og han er klar til at trille ned ad rampen her med bilen. Her ser vi så totalt skadet baghjul. Jeg har forsikret os helt set. Her ligger jo faktisk lige en flaske fransk vand her. Fransk vand? Fransk vand, ja. Er det ikke fransk vand? Jeg tror det er. Perrier, skal vi sige. Det er nu, at vi er kommet ud at køre igen. Simpelthen. Og Brylle, han sidder stadigvæk ved rattet. Og det kører rimelig godt derudaf. Solen den er ved at stå op, og klokken er ved at være blevet 20 minutter i 6 her om morgenen, så vi er blevet 2,5 timer forsinket. Så har vi fået skiftet dæk, jo. Så det føles godt. Hvad så? Sker der noget? Lige nu der sker det det, at vi har holdt i en allerhelvedes kø omkring Hamburg. Så vi er lige blevet 3 timer mere forsinket, tro det eller ej. Så den her bustur, den ligner noget, der kommer op i nærheden af de 22 timer, inden vi er i Roskilde. Yes. Det betyder nok, at vi skal forberede os på at gå rimelig lige til madbordet, og så derfra rimelig lige til scenen og spille vores Fegehamle dansekoncert i aften. Så det er jo rigtig godt. Så det er, ja, det er så fedt det her. Altså.